Så er vi sgu i gang med noget FIFA. Og det bliver pissegodt. Og nu skal I lige se, hvad Ja, det skal han sgu ikke. Han skal ikke vise skole, vel? vi så ikke gjorde sidst gang. Præcis. Han skal bare løbe ham her. Så er der mål til mig. Trus. Trus. Bare lige så, hvis vi siger trusser, ikke? Så er det hvor vi kalder en på trusser. Fordi Er det en hund? nej, det er en han. Men han går faktisk Ej, lad os sætte ham. nej, hvad fanden er det for en spil? Når han er skudt. Ej, for helvede. Sut min. Nej! Sut min pik. Det er sjovere. Det er sjovere. Eller han falder sgu da over mig. What? Vidal. Ej, Vidal, din ged. Hvad er det der? Så han falder sgu da over mig. Det er lidt nemmere. Ja. Trus. Godt taget. Der er de her. Fucking isko, mand. Isko. Jeg har ikke Isko på mit hold. Nej, men det er jeg. Når du har en. Jo, han hedder Sigo, men vi kalder ham for Isko. Og så er det også Fisto, han hedder Sigo, Isko, Fisto. Fisto. Hej, det var navn, så han er ikke om. Nu er jeg med trusser med 12 bolden for. Nej, trusser. Oj, hvad fanden? Stærkt røv. Skulle da ikke stærkt redde sådan en bøs? Jeg har ingen 90 rated. Ja. Ej, hvad fanden? Fanden om et angreb, man. Tag nu den bold. Tak. Kræfter kun min højre baks derhjemme. Lad os se det video. Følg. Nej, godt. Parer de ged. Nej. Ui, du lavede Ronaldo trap. Nej! Ej, det mål. Hold nu kæft. Hvad fanden de her? Hold nu kæft, det mål. Ej, lad os lige det der. Hold nu kæft. De her... han gik gennem stangen. Tryk kryds. Yes! Holy shit. Jeg skillede dig for real. Så er det lige det der. Så er I lige det der YouTube. Og jeg skal få mig til at grine, men det er noget... Jeg griner rigtig sidst. Cantona. Cantona kan lide bananer. Ja. Jeg kan vældig meget lide bananer. Jeg kan også lide biler. Det er ligesom... Hvad? Han løber ind i mig! Ja. Lad kunne du se, Han hvor løber ind i mig! fanden er der med, at han løber ind i mig. Der. Han løber ind i mig. Ej, læg nu ordentligt i dybden. Ordentligt G. Nej! Nej, lige med streg! Hvad laver Cantona? Skiller. Vent lige på Cantona. Han kommer ind. Skiller. Det er Aguero. Fanden Aguero, man. Fanden Aguero, kører du sulten? Nå kommer Røjsefar. Røjsefar! Men er du ikke bedstefar? Røjs bedste. Kæft, det er smukt. Det kan pistole. Det der, det er smukt. Det er så smukt. Det er smukt. Trusser, tag bolden. Trusser. Ui! Nej! Så var det indenover, mand. Og så ramte også målet, mand. Nej! Den er for sent, mand. Ja. Nej, ikke så. Fanden gjorde man noget? Jeg er for Fedt. Hvorfor er det så ikke til mig? fordi jeg ramte bolden. Folder for helvede. Nej, Folder! Han boller. Han hedder altså Folder. Nej, eller han hedder rigtig Rudi Føller. Det er vigtigt. Det er så vigtigt, det der. Kæft. Aguero, mand. Sigo Aguero, mand. Det var bare et tostemmål. Siger du, nu kommer jeg ned og score igen. Ja, nu kommer jeg ned og score mig. Hey! Skulle der fris? Nej. Yeah! Nej, de... Så klart. Det er bare fordi 15, så er de der spiller mega lort. Det er
For helvede. Skyder bolden ordentligt. Ordentligt galt. What? Kæft, det er smukt. Hvad fanden er det? Du var ikke mig. Nej, min spiller. Det er den. Fuck dig. Hvem var det egentlig, der skrev ham? Ui, han anden. Jeg har trop. Trap. Prøv at tage ham med hvad det giver. Nej. Han er sgu Tag ikke. Bigela. I stedet for... Gündegand. Nej, prøv at tage ham. Han er center midt, og den er center. Hvad med center midt? Han der Vidal, og det er Günther også. Gündegand hedder han. Günther har du skudt skudden? Jeg har ikke ham. Tryk nu bare kryds, mand. For helvede. Sorry. Vidal, hvorfor skal du lige være skadet nu? Kommer Gündegand ind. Legend. Skiller. faktisk ikke. Jeg kalder dig for flækkemand. Fordi flækkerne er for sygt. Nej, så vær dog indover, mand. Jeg troede. Jeg troede, det skulle. Ej, det kunne ikke, hvis troede, så kunne score. Hallo, hvorfor driller du ikke? Legendary. Hvor smukt. Det Det kan man smukt. galt. Hvad fanden er det, der kommer? Hvad fanden er det? Gündegand. Thiago Silva. Nej, trusser. Hallo. De her, han gør intet for holdet. Jeg troede. Trussel, dose. Nej, for sigt. Gündegand. Jeg er Gündegand på min Hvor kamp. gammel nu? Hvad? Ej, vi skal... Boller. Nej, det han hedder Foller. Voller. Han hedder Foller. Han hedder rigtig Rudi Føller. Jeg føler. Vi laver en ny kamp bagefter, revanche, og så er jeg det hold, du var. Og det er det, var det for det første. Jeg ved ikke, om jeg kommer til det. Måske er det den her. Ui. Fordi min måned, han er så kold. 92. Rating. Ja, han er bedre end det giver. Hvorfor kan jeg ikke få det i 94? Fordi det er altid det. Hvor? Så er det Chargers. Hvor jeg spiller? Jeg var en smuk stikning. Det der skulle da ikke stikke nu. Skal man ikke sige, det er en Hvad stikning? fanden? Skal man ikke sige, det er en stikning? For jeg var bare hovedstår til dig. Nu stod cheater, man. Kan du ikke høre, hvad der sker til dig? Skår nu! Er du sur, fordi du ikke kan score? Ja, det er sådan nogle lortespil. Dommer, laver banen. Nej, ikke en